Hjertelig velkommen til Kæftkælling, det er sport! Programmet, der pisser på din tennisbold, skider på din rundboldbat og pusser en kamphund på din mor. Og nu til ugens resultater. Champions League, det er sport. Premier League, det er sport. Superligaen, du er jo helt tigrig. Karoline Wozniacki, hvad fanden laver du, mand? Du har udgivet en single. Karoline, det der, det er kraftedeme med så lidt sport, at jeg hellere vil se på fire småpiger, der leger med My Little Pony i en lyserød hoppeborg, mand. Især hvis de der småpiger, de er sådan en 16-17 år gamle. Og nu til ugens gæst, som er en upcoming lille mand i den danske sportsjournalistik-verden. En grøn skolding, om man vil. Så hysterisk godt imod Jesper Petersen! Tak, Gert Rimer. Det går fint. Ja, det er fint, yes. Det går rigtig og yes, godt. Og yes, du er som sagt ny i den sportsjournalistiske game herhjemme. Du afløser Peter Schmeichel i TV3's dækning af Champions League. Et job, som visse andre også søgte. Men yes, føler du dig overhovedet klar til den opgave? Altså, jeg vil først helt ydmygt gå til opgaven og sige, at jeg er jo ikke et sportsikon på niveau med Peter Schmeichel. Naturligvis ikke. Jeg har faktisk ikke vundet ret meget, men jeg holder meget af fodbold, og jeg mener samtidig, at med den erfaring, jeg har, så har jeg den store faglige værktøjskasse, der skal til for at løfte arven. Det. Værktøjskasse? Hvad fanden snakker du om, mand? Jamen, det ved jeg, du vidste, men det handler jo om, Gert, blandt andet at have en ganske god spørgeteknik. Stop her. Grøn skolding. Spørgeteknik. Ja. Det handler sgu da bare om at sige, hvad så? Hvad føler du nu? Hvad så? Hvad fanden skete der derinde? Hvad fuck sker der, mand? Hvad kommer du her med dine fine manerer og uddannelse? Det er kraftedeme ikke sport, yes! Altså nu vil jeg godt have, at du slapper en lille smule af. Old Mr. News beder mig om at slappe af. Det er kraftedeme ikke sport, mand. Jeg slapper sgu ikke af. Hvad fanden, mand? Sådan en nybegynder, der kommer og siger, at jeg skal slappe af. Det sker ikke. Det gør det kraftedeme ikke. Sådan en anden rangs Kim Bilsø. Ej, nu vil jeg godt lige... Hold Kim ude, men jeg kan godt sige, jeg har været i det her game i 23 år. Det er sport. Og jeg synes ikke, man skal sådan bare spille smart, fordi man engang har fundet Preben Elkjærs tomme cigaretpakke. Det er ikke sport. Og jeg vil godt sige, Gert, jeg ved mere om tv og om sport og spørgeteknik og værktøjskasser, end du nogensinde kan drømme om. Jeg vil godt spørge dig. Ved du, hvad sport er? Skal du have spørgsmålet igen? Gert, ved du, hvad sport er? Det er kuglestød. Hold kæft, Kjelling. Det er sport.